Okay, velkommen ombord på Bianca Rambo. Det her er min kahyt, hvor jeg sidder og hygger mig. Jeg har et skrivebord her, en stol, 2 koøjer, hvor det ene kan åbnes ud mod bagbordets side. Det er vældig rart at sidde her. Et skubadarium og et underholdningssystem, som jeg ikke endnu har benyttet mig af. Kommer nok heller ikke til det. Her sidder jeg så og skriver. Forud ser man containerdækket. Det vipper lidt i dag. Vi er i Nordsøen, og jeg har lige fået at vide, at der er stormvarsel for fisker. Og kaptajnen har sagt til os, at vi skal stue alt væk, også stolen. Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg har det med. Jeg er ikke vildt begejstret. Jeg har taget en sundstøbepille. Den slår mig ud. Det er jeg ret overbevist om. Så jeg kan sove igennem det måske. Nå. Kahyt. Og herinde sovekabine. Drejer jeg lige rundt, så man kan se det. Der ligger jeg og putsover. Der ligger noget vasketøj på sengen. Det skal man bare se bort fra. Lidt videre. Et badeværelse. Hej. Bruser. Ja, der er det, man skal bruge. Og ikke ret meget mere, men det er fint. Sådan ser det ud, der hvor jeg bor. Okay, det er tirsdag morgen. Vi er på vej op gennem Oslofjorden, som man kan se her. Fantastisk, der er næsten ingen plads. Se over kysten her. Det er så smukt. Det er koldt. Jeg tror ikke, der er mere end 3-4-5 grader højst. Og vi sejler 14 knop. En pudsig ting her, det er, at vandet har en anden farve. Det er meget mere rent og koldt at se på, end der vi var nede i Elben. Eller i Weser, hvor det hele var som brun sovs. Det er fantastisk. Vi skulle være i Oslo om et par timer. Jeg glæder mig meget. Så man kan se, at vi lige blev overhalet af Color Line på et sted, hvor der stort set ingen plads er. Det er helt ufatteligt. Og nu ligger vi lige i røven af den. Okay, her er vi. Vi står på spidsen af skibet. Når vi kommer op, så kommer man op igennem det her hul nede fra fordækket. Så kommer man op til den her udsigt. Hvad siger jeg så? Er det ikke fedt? Stadigvæk fører hen. Og på broen sidder nu en norsk lods på vores kaptajn og vores første styrmand. De er der alle tre. Men ellers så tager de det stille og roligt. Spurgte kaptajnen, om jeg måtte gå herud. Ja, naturligt. Det er ellers ikke et sted, hvor folk normalt kommer. Hvad skulle man komme for? Når man er tosset ligesom mig. Her er en lille rundgang på Bianca Rambo. Vi ligger i Frederiksstad Havn, og de laster på livet løs med en lettere pedal kran. Han har lidt besvær med at få dem på. Jeg tænkte, at vi ville gå en tur ned ad lejderen hele vejen ned. Her er vi på styrbord brovinge, og så går vi rundt her. Kigger ud over Colombo og Valer hedder det der øområde derude. Her er en dejlig bænk, hvor man kan sidde. Og så går man ned herfra ad lejderen. Og her er vi nu, som man kan se på E-dæk. E-dæk, det er her kaptajnen og maskinmesteren, eller første maskinist, eller hvad han hedder på dansk, chief engineer, har deres kahytter. Ned.
D-dæk. Min kahyt og min medpassagers kahyt er herinde. Vi går ned igen. C-dæk, flere kahytter. Jo højere rang man har, jo højere oppe er man. Det vil sige, at jeg rangerer lige under kaptajnen. Bogstaveligt talt. Det må jeg jo gøre. B-dæk. Her er også kahytter. Det her det er A-dæk. Agterdæk på A-dæk. A-dæk. Her er god plads. Her kan man sidde og muntre sig. Man kan sidde med sin laptop og en bog her. Det har jeg gjort. Fået mig en cola. Dejligt. Og her er man helt... Så det der hedder pupdæk. Eller på dansk hedder det vist agterhalvdæk. Her er alt det her grej til trodserne, som lige nu er spændt, eller hvad det hedder, fastgjort. Man kan se her, det er noget solidt grej. Her vil de helst ikke have, at man er, når vi er i havn, fordi her kan være folk, der render og arbejder. Så jeg skynder mig ind på det, der hedder pupdæk. Man kan se her. Pupdæk står her. Her har vi køkkenet. Vores kok, der står og tilbereder aftensmad, som vi skal have hjemme. Og herinde er officersmesse. Jeg går her i hjørnet. Der bliver talt filippinsk i mandskabsmessen. Det her er officersmessen. Det her er kaptajnens bord. Det lyder meget fint. Det er det sådan set ikke. Det er bare her, vi sidder. 2 passagerer og kaptajnen og chief engineer, de sidder her og spiser. Så er der endnu et dæk nedenunder. Det hedder første dæk. Der går jeg ikke ned. Der er bare så prosaisk. Der er bare vaskemaskine og maskinistens kontor og sådan nogle ting. Der er også førstehjælpsrum dernede. Vi går ud igen. Derinde er mandskabets messe. Der er ikke meget plads. Den larm, vi kan høre, det er, at der bliver forsøgt at læse container ombord. Hallo Wolfgang. Hallo Morten.